Næsten alle typeværktøjer, jeg kender til, er overvejende todimensionelle. Det vil sige, at man kan være en tænker eller en føler, man kan være introvert eller ekstrovert. Det er der ikke noget forkert i. Verden er bare ikke todimensionel. Så en af de mest effektfulde indsigter i enagrammet handler om det, vi kalder niveauer for selvindsigt, eller levels of development, som er udviklet af Don Riso og Ross Hudson fra The Enneagram Institute i USA. Der, hvor jeg har taget størstedelen af min enagramuddannelse. Deres viden om typerne giver den tredje dimension, nemlig at ikke alene skal vi opdage, hvad for en af enagramtyperne du er, men hvad der er langt mere vigtigt, det er, hvor mentalt afbalanceret er du så i typen. Almindelige mennesker, du og jeg, kender det jo som at være overskud, ressourcefuld, eller nogle gange i underskud og noget lidt mere tyndsligt. For hver enagramtype er der en unik udviklingsvej. Og det betyder, at det, som treeren skal arbejde med, er anderledes end det, syveren skal arbejde med. Det hele fører i sidste ende, kan man sige, det samme sted hen. Og det betyder, at du bliver mere nærværende, du bliver mere tolerant, du bliver mere bevidst om din egen adfærd, så du kan korrigere din adfærd, mens mødet eller mens dagen skrider frem. I stedet for at efterrationalisere på mødet og sige, det var godt nok alligevel et rigtig, rigtig dårligt møde, jeg havde med ham eller hende, så kan du i mødet mærke de triggere, der ligger, og mærke, hvad er det nu, der sker? Nu bliver jeg hidsig, nu bliver jeg konfliktsky, nu bliver jeg mut. Hvad er det, der sker inde i mig? Og jo mere bevidst og nærværende du er, jo mere kan du justere hele tiden med små udsving, i stedet for, at du kommer for langt ud af kurs i en relation, og du så skal lave alt for voldsomme korrigerende handlinger for at rette op på det. Når vi tager niveauerne og kigger på, hvor bevidst folk er, så kan vi faktisk næsten måle, ved øget bevidsthed bliver vi også mere effektive. I almindelig daglig erhvervsliv, der hører vi jo hele tiden folk snakke om, vi har travlt, vi har travlt, vi har travlt. Sandheden er, ja, vi har vanvittigt travlt, men vi er ikke særlig effektive. Det vil sige, at vi kommer til at bruge en rigtig, rigtig stor del af vores arbejdsliv på at misforstå hinanden, holde ekstra små møder, fordi hvad var det, du sagde på det første møde? Gå ud fra møder med, hvad var det nu, jeg skulle have lavet? Var det mig, der lavede det, eller var det dig, der lavede det? Så vi kan simpelthen direkte bruge niveauerne til også at gå på opdagelse i, hvor effektiv er vores kommunikation, hvor lidt misforstår vi hinanden, hvor mange intriger har vi eller ikke har vi, og hvordan er det, vi støtter hinanden, i stedet for, at vi terroriserer hinanden. Når vi i dagligdagen falder i niveau, så sker der det ganske ubehagelige faktisk, at min evne til at observere mig selv bliver forringet. Det vil sige, at jeg bliver mere og mere fokuseret på, at du som min kollega, eller I som mine medmennesker, er årsagen til, at jeg har det dårligt. Det betyder faktisk, at i stedet for at tage ansvaret for min egen adfærd, så begynder jeg at placere skyld for min adfærd. Og det tror jeg, vi alle sammen kender, at vi har den der lille indre stemme, der hedder, jamen det var ikke mig, der startede. Altså, jeg var flink og rar, da jeg kom til det her møde, og så fordi du gjorde, som du gjorde, så gav du mig nærmest lov til, at jeg kunne opføre mig uansvarligt eller uanstændigt. Det kort tager vi fra dig på uddannelsen. Fordi vi er nødt til at give dig ansvaret tilbage og sige, hvis du har en interpersonel konflikt med andre mennesker, så må det være sådan, at du er minimum 50% af årsagen.